en pakke. Jeg håber, det er den lommelygte, jeg bestilte. Det er den lommelygte, jeg bestilte. Hey Jack, prøv at se, hvad posten er kommet med. Er det den der lommelygte, du har ventet på i en uge? Nej, prøv at se. Skal vi prøve det? Ikke på mig, dit fjols. Men hvad ellers skal jeg prøve det på? Hey drenge, jeg er hjemme nu, og jeg har taget fisk med. Tænker du det samme som jeg, Oliver? Det tror jeg nok, Jack. Du tænkte helt klart ikke det samme som jeg. Nå. Jeg er et lyssværd her. Perfekt. Hvad i? Det er bare en lommelygte.